Ja, goddag. I sidder her i studiet på John Bastian af Fælleje-kanalen. Og vi har et interview her med Per Bjerregaard. Goddag, Per Bjerregaard. Hej. Vi vil spørge om dig om, hvad du synes om Bernburg, som nok har, ja, nok hvis man kan sige, har en lille krise i øjeblikket. Han har godt nok ikke en krise. Han har sgu lavet 1 mål i 40 kampe. Det er der sgu ikke mange, der kan. Jamen, Per Bjerregaard, hvad synes du, han har udviklet sig siden han skiftede fra Nordsjælland til Brøndby IF? Ja, pis godt. Det er helt vildt. I Nordsjælland, ikke også? Han blev måske topscorer i Superligaen, ikke også? Når han kommer til Brøndby, vi har udviklet hans talent, og han har lavet 1 mål for os. Perfekt. Jamen, jeg er da helt henrygt over dine overbevisninger om Bernburgs talent. Men jeg vil lige spørge om, altså hvad synes du, kan nå at udvikle sig mere, eller? Ja, for satan, han er kun 30. Han kan altså spille helt til han bliver 31. Der er altså masser af tid i ham. Han skal nok komme til Barca, når han bliver ældre. Jamen, Per Bjerregaard, jeg vil sige tak for, fordi du gad at komme i studiet her. Selv tak. Jeg skal nok ud og Og, gøre Bernburg bedre. Ja, men jeg vil bare lige spørge, hvad vil du sætte prisen til cirka for Bernburg? Det er lige det sidste spørgsmål her, inden vi... Altså, jeg tror slet ikke, han er på markedet. Hvis vi skulle bytte ham, så ville vi nok bytte ham for Messi, Xavi og David Villa. Jamen, det er da umiddelbart nogle store fodboldspillere, du regner ham for. Ja, hvis de er heldige, kan de også få Anders Randrup i bytte. Ja, men det lyder da fint. Ja. Jamen, vi slutter af her på John Bastian af Fælleje-kanalen. Ja, men tak til dig, Per Bjerregaard.